Østerforhavn i dag er hovedsageligt koncentreret om olie og gas. Og i dag er det det firma, der hedder Nordsee Group, det gamle Danbor, som har sin ind- og udskibning af gods til platformene i den danske sektor. Og det har det været i en del år i de sidste 20 år, vil jeg mene.